Hej igen. Siden sidst, der har jeg fået lidt feedback på videoen omkring HomeDash, og det viser sig, at de problemer, jeg havde med den virtuelle kontakt, der er selvfølgelig en smartere måde at gøre det på, så lad os kigge på det. Inden jeg viser jer løsningen, så vil jeg lige takke Brian Christiansen, som kom med løsningen. Jeg til kan man ikke se skoven for bare træer, og Brian han var spot on med den her. Det var den nemmeste løsning i hele verden, og jeg har slet ikke spildt den tanke. Brian hedder jo et weblog.dk på vores Discord. Skulle du have lyst til at komme ind og snakke med ham eller os eller andre, så er der link til vores Discord-channel nede i beskrivelsen. Men lad os kigge på løsningen. Jeg finder lige mine flows fra sidst. Der var det første flow her, som er, hvis kontakten bliver tændt, altså den virtuelle kontakt, så skal den kaste til selve enheden. Og så havde jeg jo den her, der hedder, hvis der sker en ændring på enheden, så skal den slukke kontakten. Og det er så der, hvor Brian han så spørger mig, hvorfor laver du to flows til det? For du kan jo bare slukke kontakten i det første flow. Og det er jo 100% korrekt. Det har jeg ikke spildt en tanke. Hvis vi fjerner det flow her, for det skal vi ikke bruge mere, og så går vi over i det andet flow her, tilføjer et kort. Og sætter den der med et delay. Jeg sætter den bare et sekund. Save. Så kan vi jo passende lige kigge her på telefonen samtidig, så vi kan se det hele. Og så lige sige Google. Tænd kontrolpanel. Helt i orden. Tænder kontrolpanel. Og som man kunne se, så tændte den kontrolpanelet. Den kastede ud til enheden ud i køkkenet. Og den slukkede knappen igen. Så det virker rent faktisk, som det skal. Som I kan se, så var det super nemt, og vi har nu kun ét flow til at gøre det hele, og ikke et hav af flows, eller to for den sags skyld. Så mange tak til Brian, eller Weblog, og vi ses bare i næste afsnit.